Ja dog, og velkommen til Tromsens KS Service. I dag der skal jeg vise jer, hvordan man laver et Claus & Servans CD-brød. Skal I bare se. Man skal bruge nogle ingredienser og nogle remedier. Jeg har valgt en margretteskål og nogle havregryn. 500 gram økonomiske havregryn i med dem. Sådan. Og så skal vi have nogle tekniske genstande i. Jeg har valgt nogle nøgleringe her i med dem. Og vi skal, det er jo popmusik, så vi skal have noget strøm på. 2,5 volts batterier. Og vi skal have musikken rundt på CD'en. Og det er strøm. Ja, vi skal have nogle ledninger i. Og vi er ude i naturen. Det er jo dejligt. Så jeg har valgt sådan en grankogle, vi kan komme i. Men det er en grankogle. Og vi skal have nogle nødder i. Jeg har valgt nogle jordnødder. Sådan. Så skal vi... Det er jo musik, så vi skal have noget musik i. Jeg har valgt et lille stykke fra en tidlig Beethoven-klaversonate. Han skrev ikke så avanceret endnu, så i med den. Så skal vi bare have det rundt. Sådan. Og så skal vi have det bagt i en ovn selvfølgelig. Jeg har lavet sådan en billig engangsovn, og det er jo sparetider, så jeg har valgt at... Skal vi bare se. Tromsens KS-ovn. Jeg har valgt at varme den op med meget lav energikilde, eller hvad skal man sige, den giver ikke så meget energi, men så sparer man jo også på det. Det er et fyrfast lys, og så kan man jo bare sætte noget ild til. Det har jeg valgt ikke at gøre, og jeg har valgt at lade være med at tænde det, fordi så sparer vi jo endnu mere på energien. Så skal vi bare have vores dej ned i, og sådan. Og så skal vi bare vente. Ja, vi har jo... Ikke tændt for lyset. Vi skal nok vente ret lang tid. Så vi spoler filmen op i hastighed. Ja, jeg tror faktisk, det var det. Lad os se en gang. Ja, det er, man skulle næsten tro, at der er nogen, der ikke siger, at det ikke er løgn, at det ikke passer, at man ikke kan gøre det, at det ikke er sandt, at man ikke kan... Men det er det. Det er i hvert fald givet brød, så er det et spørgsmål, om det er et CD-brød. Lad os lige prøve at se en gang. Jeg prøver lige at... Det lugter faktisk rigtig godt. Vi sætter kniven ind her, så... Lad os prøve lige at mærke efter, om der sidder en CD derinde. Ja, jeg tror det. Hold op! Hvor heldig har man ikke lov ikke at være. I se, det er jo simpelthen Claus & Servans. Den første LP, der overhovedet blev lavet med dem, tilbage i 70'erne, den, der populært bliver kaldt den røde. Det ved jeg ikke helt, hvorfor, men... Det er kommet fra LP og over på CD nu. Det er en hel historie for sig, bare hvordan man fik rettigheden til det. Den historie den får I en anden gang. Men går du i gang med dit eget Claus & Servans CD-brød, hvis nu det ikke skulle lykkes for dig med CD-brødet der, jamen, så kan du jo altid gå ind på claus-servans.dk og så bestille din CD der. Ja, men Tromsen han siger tak for i dag. Jeg skal lige ud og give mit bøgetræ ny neglelak på. Vi ses. 3 gange